Fuck, hvor bliver det et helvede ikke at have nogen attachments eller noget som helst på. LOL, faggot. LOL, faggot. Jeg skal bare tænke på at overleve. Overleve. Jeg havde, man kunne ikke høre dem. Is this the real life? Or is this fantasy? Fuck you, faggot. Mister der. Ej, man kan ikke dø. Jo, hvad det hedder, Thor? Du prøver på at få det der Bloodthirsties, ikke? Hvis du får et kill med en granat, så tæller Bloodthirstien ikke. Det ved jeg godt. Godt nok. Det var fordi, jeg så dig kaste en granat, og det ville bare have været lidt ærgerligt, hvis du så havde fået en Bloodthirsty, jo. Fuck, hvorfor dør jeg hele tiden, mand? Svin. Jeg kaster altid en granat lige, når jeg starter. Jeg har taget alt, hvad jeg har af. Fuck, jeg skulle ikke have taget concussion af, mand. Svin. Fuck you. Bitch! Hvordan døde han ikke? Han døde bare ikke. Ja, Emmerich, eller Stig, du fik bare her mange kills i træk. Hvad? Fik jeg bare 5 eller sådan noget derinde? Du fik, så vidt jeg kunne se, du fik du i hvert fald 3 kills i træk. Kan jeg lære det? Nu har jeg fået 3 kills. Det er godt. Dø nu, svin. Også dig. Jeg ved ikke, om jeg fik ham. Hvor står han henne? Står derude, mand. Sådan en mod. Der stadigvæk er en ting derinde. Det er der vist ikke. Fuck, jeg skal ikke gøre den der! Holy shit! Jeg fik et chok der. Hvad fik du? Et chok? At jeg har snakket? Nej. Det var bare en, jeg vendte mig lige om, så kom han. Hvem er han? Det var en eller anden på det andet hold. Fuck you! Svin, mand. Nu er du på headset nu. Fedt. Headshot! Kunne det ikke være sjovt, hvis der var et eller andet, der, hvor man skulle skyde mit foden 10 gange? En af kamosene. Det kunne jeg godt tænke mig. Det er farligt at bevæge sig derude, kan jeg se. Der er mange mennesker. Jeg får vildt mange af mine scorestreaks her i dag. Jeg ved ikke helt, hvad der sker. Det har jeg også fået. Jeg føler mig lidt som der var en jo hacker. Hvad skal det? Det er så fedt, for jeg er bare nice. Au. Jeg bliver bare her. Og lige nu går det rigtig dårligt. Så dør jeg. Jeg er bare lidt stresset. Jeg vil så gerne have guld i dag. Jeg tror ikke, jeg når for guld. Alle de der Bloodthirsties kan jeg ikke bare lige sådan få, jo. Lol, svin. Så taxi, fuck. Oh! Havde jeg også den der lightning strike? jeg var bare oppe og sige. Wow. Nej, ikke Hellstorm Missile. Gå væk. Ja, jeg får 0 kills. Lol. Jeg har kun fået 4. Jeg har kun fået 7 kills. 8 kills nu. Det er så fedt. 8 ud af 200. Jeg er dygtig. Jeg har 9 kills. Der fik jeg lige 2 mere. Fordi jeg er en hacker, faggot. Ej, det er jeg ikke. Jeg kan ikke finde noget hack. Nej, det var for dårligt. Oh, fuck! Fuck, mand! Hvordan kunne de ikke dø? Der kom lige sådan en gruppe på 3, der ikke døde. Ah, der kom en gruppe på 4. På dem, nej, de var 3. Og for satan! Fuck you, motherfucker! LOL! Hvad? LOL. What the fuck? Jeg var ikke inde i den der lortestråle, mand. Lort. LOL, man. Jeg står ude og bare skyder ham, man. Så får han bare 5 stykker med den fede... Svin! Hvad, mand? Fuck! Fuck, det er nogle noobs, det der, mand. Nej, det er så svært imod. Men jeg skulle tro, de hackede. Ja. Jeg er næsten til at reporte helt bundet, men jeg har ikke rigtig nogen god grund, fordi det virker som gode eller heldige. Jeg fik top. Og jeg håber mit simkort kommer i morgen.
Kom an på, når du bestilte det. I går. Ja, så gør det nok ikke så. Sidder min kat ved siden af mig. 1 til 2 dage. Ja, men det er nok... står den bare deroppe. Kan I høre min kat spinde? Nej. Nej. Ja. Tænker jeg nok, han spinder meget lavt lige nu. Skal du se mig spille det godt, Mille? Ser du mig spille? Så sidder du der. Ja. Sidder du der. Du skal ikke pille ved ledningerne. Nej, ikke hijacked igen. Kun bidelængerne. Kun bidelængerne. Det er kun godt. Jeg skal lige se, om der er offensive som Nu skal du ikke lade en ultistreg, ha? Fy. Slem med Stig.